Det er min far ikke tilkendt, de der det er også sandt, men det er så mere grov. Det her, der løber vand lige igennem. Det er videnskab. BMI, Body Mass Index. BMI det er 20,1. Hvad er vi? Er vi pære eller æble? Min og dig. Ja, se sammenhæng. Se mig, Anna, vi er så smarte. Ja, ikke også? Kenneth, som du siger, det er kort for mig. Okay, den er du ikke. Så. Ja, det er lidt svært at hoppe langsomt. Og så prøver jeg at tage armen ind. Hvis det så går du hurtigt lige pludselig. What? Det bliver mig godt. Ja. Du har dit hoved af, ikke? Nej, det synes jeg. Smager pomfritter. Det kommer fra tørisen, som vi hælder kogt vand på, så det hælder det til yes. Du kan lige prøve at løfte det, ikke bare os, der er sindssygt stærkt. Yes. Godt. Så Er I klar alle sammen? Vi er ender i spænding. Og der er strøm på. Og der er strøm på nu. Så hold. Hiv den af. Kom så. Mere. Alle dine kræfter. Kom så. Du prøver jo knap nok.